Silkeborg, du er det smukkeste, det bedste sted på jord. Danmarks nummer et. Glem Paris, New York og Singapore, for det er her magien sker. Hej, vi hedder Den Nøgne Sandhed. Og vi kommer til Silkeborg og spiller i Jysk Musikteater den 9. marts. Det er musik, det er comedy, og det er også sindssygt charmerende. Det hedder Klædt af til skinnet, og hvorfor gør det det? Det er fordi, at vi er klædt af til skinnet. Vi er nøgne. Ej. Jo, på et tidspunkt. Ej, det er jo. Vi. Jo. Gordon, lad mig sige sådan noget lort. Det passer, vi smider tøjet. Nu har han jo lige lovet det, så bliver vi da nødt til det. Ja. Hvis vi skal vælge mellem Danmarks vej,